Her er Donna. Hun elsker at bestille stof online. Hvad gør Riis Textiles så speciel? Både privatpersoner og virksomheder kan bestille stof til engrospriser. Det bedste er, at du kan se disse priser uden at oprette en konto. Lad mig forklare dig, hvordan du nemt og hurtigt kan lave en bestilling med engrospriser. Det er simpelt, bare følg 3 trin. Bestil mindst 6 meter per stof og per farve, og sørg for, at din samlede ordre er på mindst 200 euro. For at justere din ordre skal du vælge betalingsmuligheden engrostilbud. Lad mig give et eksempel. Hvis du bestiller 12 meter, er den normale pris 144 euro. Men med et engrostilbud sænker vi prisen til 84 euro. Det giver dig en besparelse på hele 40%. For at drage fordel af disse engrospriser skal du blot vælge engrostilbud som betalingsmulighed ved checkout. Du kan derefter se, hvilke trin der er taget og hvad der sker bagefter. Bemærk venligst, denne mulighed er kun synlig, hvis din kurv har et minimumsbeløb på 200 euro. Prisjusteringer til engrospriser sker på hverdage. I denne proces tjekker vi, om alle produkter er på lager. Hvis du oplyser dit momsnummer, fjerner vi momsen fra din ordre, hvis det er muligt. Derefter sender vi dig et nyt tilbud via e-mail. Når du er tilfreds, kan du betale via bankoverførsel. Til sidst sender vi dig en faktura og et track and trace-nummer, så du nemt kan følge din levering. Vi ser frem til at hjælpe dig med din næste bestilling hos Riis Textiles. At anmode om et engrostilbud er uforpligtende og uden betalingspligt.